Hvad får dig til at føle, at du har brug for at sprede lys og kærlighed? Egentlig fordi, at jeg tror, vi har brug for mere lys og kærlighed. Ikke at vi nødvendigvis skal finde det udefra, men finde det inde i os selv. Og der tror jeg sådan, nu går jeg også og skriver nogle gode ord med kridt. Og det tror jeg, at folk har brug for at blive mindet om og blive vækket. Og finde ud af, at vi faktisk har masser af lys og kærlighed inde i os selv. Det er jo i sig selv traumatiserende for et lille barn at se. Så for mig har det jo også været rigtig, rigtig hårdt at se. At så tog min far og min mor hen i et hjørne, og så prøvede han at kvæle hende lidt. Og så stod jeg så som lille barn og skulle så finde ud af, okay, hvad kan jeg gøre nu for at redde min mor? Det fik jo også mig til at føle mig uelsket af min far, fordi han ville prøve at slukke for min mor et eller andet sted. Altså han prøvede at tage livet af hende. Min mission jo at hjælpe andre mennesker med at bygge sig selv op af den her indre kærlighed, det her indre lys, som vi alle sammen indeholder. Men sådan hjælpe dem med ligesom at få det bygget så solidt op, at man har et godt fundament, som man kan bygge videre. Det her er Denmark Real, mit navn er Amar. Jeg har Camilla Stilling på besøg. Camilla, du er humørcoach med en helt specifik mission om at sprede lys, kærlighed og, som du selv siger, ikke mindst glimmer på verden. Camilla, hvad får dig til at føle, at du har brug for at sprede lys og kærlighed? Egentlig fordi, at jeg tror, vi har brug for mere lys og kærlighed. Ikke at vi nødvendigvis skal finde det udefra, men finde det inde i os selv. Og der tror jeg sådan, nu går jeg også og skriver nogle gode ord med kridt. Og det tror jeg, at folk har brug for at blive mindet om og blive vækket. Og finde ud af, at vi faktisk har masser af lys og kærlighed inde i os selv. Så du mener, at vi indeholder det alle sammen? Ja, det gør vi. Det er helt sikkert, hvor vi gør. Ja. Hvad er dit drive bag alt det her? Jamen, mit drive bag alt det her er, at jeg selv har prøvet at være i mørke perioder i mit liv. Og har prøvet også at føle mig ensom og ikke god nok og alle sådan nogle ting. Ikke føle mig værd at elske og sådan noget i den stil. Og derfor, det ved jeg også, at det der er mange andre, der også kan føle. Så jeg tror nogle gange, hvis man lige bliver mindet om med nogle gode ord eller en positiv video. En, der er lidt skør på en video. Tag en krone på eller et eller andet. Så tror jeg, at man kan blive bare en lille smule bedre humør. Og hvis man bare får en masse af de her små positive øjeblikke, så kan det måske være, at man bliver ægte glad. Ja, fordi jeg har set dig skrive forskellige steder rundt om i byen. Sådan noget simpelt som bare smil. Ja. Eller du er god nok. Ja. Og det synes jeg er meget spændende. Og der er også kommet mere fokus på det nu, især på medierne, forskellige aviser og sådan noget. Også på radioen. Det synes jeg er faktisk meget, meget spændende, at folk reagerer, som de gør på det. At der er måske et behov for det også. Ja. Jeg ser det helt sikkert som et behov. Jeg har tænkt meget over det her med, at vi går fra mig, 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 til os. Mm. Og så når jeg har sagt det til nogen, så er der jo nogen, der har sagt, ej, men folk de er egoistiske, og det passer ikke. Og sådan noget. Hvor jeg bare har tænkt, jo, det tror jeg faktisk, at det er den bevægelse, vi er ved at lave nu. Ja. Og jeg har også selv set det, jeg har en madklub også, der hedder Come Eat, hvor det er, vi mødes hjemme hos mig og spiser sammen, når jeg laver noget mad, og folk betaler bare lige for det her måltid. Og der har vi haft sådan nogle samtaler også omkring alt muligt andet, end hvad man lige arbejder som. Og, jamen, mere sådan fællesskabsagtigt om alt muligt andet. Meget venskabeligt på et kvarter. Altså, så begynder folk allerede at dele og fortælle fra hjertet. Og, så man vil egentlig gerne hinanden, og man vil gerne støtte hinanden. Og også at i det her fællesskab, jeg lavede 3 opslag, og så lige pludselig var der 450 mennesker samlet i en gruppe. Det synes jeg også er lidt vildt. Det er det. I sig selv. Ja. Så det var sådan lidt det første bevis for mig på, at vi laver bevægelsen fra mig, mig, mig til os. Og så det næste er jo så det her med at gå og skrive med kridt, hvor det blev delt i en Horsens-gruppe, og så lige pludselig var der jo 300-400 likes på det bare, og masser af kommentarer, hvor jeg var sådan holdt derop. Men det viser jo bare, at folk har brug for det, har brug for at blive mindet om de gode ting, og ja, med hinanden også, altså af hinanden på en eller anden måde. Føler du, der er noget ensomhed, at det er derfor, at de her gæster kommer jo til dit komit? Nej, ikke kun på grund af ensomhed. Nogle kommer, fordi de er ensomme, og andre kommer bare, fordi de er nysgerrige. De tænker bare, at vi vil lige møde nogle andre mennesker, eller sådan, nu har vi haft de her venner i lang tid, nu kan jeg tænke os på nogle nye. Nogle gange er det også det der med sådan ens verden, den man omgiver sig med, det bliver jo også meget den verden, man ser tingene fra. Så nogle mennesker er jo også så nysgerrige,
at de bare synes, det kunne være fedt at møde nogle andre og se, hvad tænker de om det her, eller blive inspireret af nogen, der skal ud at rejse, eller et eller andet. Det er jo mange forskellige mennesker, der kommer hos mig. Der kommer også par. Ja. Ja, det er ret spændende, det er det. Jeg har set nogle opslag, og det er flot, at det fungerer på den her måde, at der er mange, der vil det. Det er interessant. Mm. Det er det virkelig. Jeg tænkte mere også på dit mission med Jaka. Mm. Du har jo startet det her coaching firma. Ja. Kan du uddybe lidt om det? Ja, det kan jeg. Jeg har jo startet som humørcoach, som Danmarks første og eneste. Jeg har selv fundet på titlen. Det er meget fedt, man kan det. Ja. Men ja, og der er min mission jo at hjælpe andre mennesker med at bygge sig selv op af den her indre kærlighed, det her indre lys, som vi alle sammen indeholder. Men sådan hjælpe dem med ligesom at få det bygget så solidt op, at man har et godt fundament, som man kan bygge videre. Så jeg har jo sådan, jeg har rykket hele mit ned, og så bygger jeg op, så jeg kan lave sådan et glimmerpalads. Så ja, så det er det, jeg gerne vil hjælpe andre med også at gøre igennem Jaka. Ja, fordi jeg læste et sted, at du har meget kærlighed, du gerne vil dele med andre. Mm-hmm. Og det er det, du går op i lige nu. Ja, det er det, jeg går op i lige nu. Det er det, jeg egentlig altid har gået op i. Jeg har bare ikke vidst sådan 100% hele vejen igennem. Men det er faktisk det, der har fyldt. Men før i tiden har jeg bare haft det sådan med kærlighed. Det var noget udefra og ind. Og nu har jeg det indfra og ud. At jeg har bygget det op inden fra mig selv af. Kan du uddybe? Ja, det kan jeg. At det her med, at jeg er vokset op, vi har taget den helt tilbage. Jeg er vokset op i en dysfunktionel familie med vold i hjemmet, psykisk og fysisk vold. Og i forbindelse med det, så har jeg jo oplevet at have, det var min far, der var voldelig, og så har jeg jo oplevet at ikke føle mig god nok, ikke føle mig værd at elske, og føle, at jeg skulle gøre mig fortjent til kærlighed, at jeg skulle gøre noget ekstraordinært for at få hans opmærksomhed, for at få kærlighed. Og det er sådan noget, jeg har taget med mig igennem mit liv. Og senere hen, at så troede jeg, at kærlighed, det var noget, du skulle have fra nogle andre mennesker. Det var noget, du skulle gøre dig fortjent til. Hvor man kan sige, så har jeg haft min mor på den anden side. Hende har jeg bare ikke kigget så meget på. Jeg er mere fokuseret på det, min far, det han har sat i mig eller printet i mig. Men kan vi tage en af de sætninger, eller to af de sætninger? Mm. Hvad blev der specifikt sagt, for at andre kunne lige mærke efter og lige lære af det her også måske, og blive inspireret? Hvad tænker du i forhold til? I forhold til, hvad er det for nogle ting, der blev sagt til dig, som gjorde, at du følte dig ikke god nok? Jamen, jeg kan komme med altså sådan flere ting. Altså, jeg har oplevet i forhold til, vi kan tage en scene, hvor jeg sidder inde på mit værelse, lige så stille og tegner, og så kommer min far ind og tager mig ud og tager min dyne, og så tager mig og dynen udenfor huset, og siger, nu gider jeg ikke at se på dig mere, og lukker døren, og så kunne jeg stå udenfor og vente på, at jeg så blev lukket ind igen. Og det fik jo mig til at føle mig forkert, uønsket, ikke være elsket. Men Camilla, hvor gammel var du der? Der har jeg jo nok været 10 eller 8. Det har været, det var 12 år i mit liv, fra 0 til 12. Altså de første 12 år? Ja. Ja, det er det. Og så også, så kunne det jo også være, at vi kunne sidde og spise aftensmad sammen. Og så havde min mor måske lavet mad, og så kunne min far sige til min mor, at det ikke smagte godt. Og så var det sådan, det der med, den måde ens forældre også taler sammen på, kan også gøre, at noget er forkert, eller man føler sig forkert. Eller jeg kunne også nogle gange føle, at det var min skyld, når de var oppe at skændes eller et eller andet. Men sådan til sådan en aftensmadsscenarie, hvor man jo normalt sidder og hygger sig, og at det er stille og roligt, så kunne det lige pludselig gå fra det til, at så tog min far og min mor hen i et hjørne, og så prøvede han at kvæle hende lidt, og så stod jeg så som lille barn, og skulle så finde ud af, okay, hvad kan jeg gøre nu for at redde min mor? Det fik jo også mig til at føle mig uelsket af min far, fordi han ville prøve at slukke for min mor et eller andet sted, altså han prøver at tage livet af hende ofte. Så så det er jo klart, det får også mig til at føle, at jeg ikke er god nok. At det er min skyld, at han gør det. Jeg får en glump i halsen bare, at jeg hører på det. Ja. Ja. Det må også have været rigtig, rigtig svært at se på, som rigtig holdt i unge, og at skulle forholde sig til det. Det er rigtig svært. Ja. Også fordi, men det der er i det, det er jo også, at det var jo normalt for mig, det her, at det skete. Så det blev min normale hverdag, hvor at jeg vidste jo godt, selvom jeg var barn, så vidste jeg godt, at det var nok ikke normalt, men det blev min normalitet, så jeg fandt jo en måde at navigere i det her på, ved at kaste lidt glimmer ind i mit liv, og få nogle lyspunkter. Så på den måde
kunne jeg være i det? Og det kunne jo være, når jeg var i skole. Det var der, jeg var tryg. Jeg var ikke tryg derhjemme. Jeg var tryg uden for hjemmet. I skole, i fritidsklub, hos mine venner. Ja. Ja. Og så alt det blev til positivitet i mit liv, så jeg kunne være i mørket. Så jeg fandt selv lyset for at kunne være i mørket. Ja. Okay. Så, ja. Ja. Ret interessant, at, at dit trygge rammer er udenfor og ikke hjemme. Ja. Der, hvor man normalt ville have den med, det er bare hjemme. At man vender hjemme, det er derfor, det hedder hjemme. Ja. Det er hjemligt. Ja, det var sådan ligesom, at man kan sige, når jeg kom hjem, så var det sådan, og min mor kom hjem, så var det, at det første, vi skulle gøre, det var at tune ind. Okay, hvor er min far henne nu? Hvilket mood er han i? Hvilket humør er han i? Ja. Og så, men vi vidste jo også godt, han kunne godt være glad, når vi kom hjem. Og så kunne der gå 5 sekunder, og så ville han bare nærmest gå mok med et eller andet. Enten sige et eller andet, der gjorde os kede af det, eller gøre et eller andet ved min mor. Han har ikke været sådan fysisk voldelig over for mig. Men det at opleve, det at se en person påføre en anden person, som er ens primære person af begge to, som forældre er, det er jo i sig selv traumatiserende for et lille barn at se. Så for mig har det jo også været rigtig, rigtig hårdt at se min far gøre de her ting. Men dengang fokuserede jeg ikke så meget på det. Der var mit eneste fokus jo bare, at jeg skulle passe på min mor. Så fordi, du var hele tiden på vagt egentlig? Ja, jeg har været på vagt i alle 12 år. Altså, der har ikke været afslapning derhjemme. Det har kun været uden for hjemmet. Ja. Så man kan sige, at når jeg tog i skole, så, ligesom, så kunne mine skuldre ligesom falde ned, ja. Og så kunne jeg bare være rolig. Og nyde det, og kigge på fugle, og ja, snakke med mine venner, og bare være stille og rolig. Så jeg var også meget stille. Det var også en ting, der var lidt sjov egentlig. Fordi jeg var en meget dygtig pige i skolen, fik gode karakterer, ordentlig og alt det her. Så der var sådan umiddelbart ikke nogen, der så, at måske er der et eller andet med hende, eller måske har hun det ikke godt derhjemme. Fordi jeg havde jo bygget sådan en fin facade op et eller andet sted. Men det der var, at jeg var meget stille i timerne, så igennem hele min skolegang, der fik jeg videre til forældresamtaler, at du skal sige noget mere, du skal række hånden noget mere op. Men egentlig var det jo, fordi jeg sad og slappede af, men det vidste lærerne jo ikke. Men jeg sad jo slappet af, jeg havde brug for at have ro, og jeg havde brug for ikke at sige en hel masse. Ja. Så det var der, jeg sådan kunne have mit space. Og så ja, når jeg så kom hjem, så var det jo en helt anden snak. Så var det ligesom, så blev alarmberedskabet tændt, så jeg kunne sidde inde på mit værelse, og så bare sådan ligesom have sådan store ører helt herud, ja. For at høre om, min far, han tog en skuff for at finde kniv frem, eller altså sådan, man lærer at høre de her forskellige lyde, eller hvordan er tonelejet nu, og hvorfor siger min mor det, eller ja. Jeg kan høre, hun græder, eller et eller andet. Og så med det samme, så var jeg ude ved hende, og ja, prøvede at få min far væk. Ja. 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 Så giver det bare meget, meget bedre mening, hvorfor du er den, du er lige nu. Ja, og det er også noget, jeg synes er interessant, det her med, at ofte så kigger vi på, det er lidt ligesom et matematikstykke, et regnestykke, at man ser, det her skal vi regne ud, og så har vi en mellemregning, og så har vi et resultat. Men tit så kigger man kun på det, vi skal regne ud, og så resultatet, og så glemmer vi det derinde imellem. Så man kan sige, man kan kigge på mig og sige, at Camilla er vokset op med vold i hjemmet, og nu er hun blevet humørcoach og glemmer, og ej hvor fedt. Men så er der jo alt det, der er ind imellem, altså, som jo er min rejse. Som jeg har været ude på, efter at min mor og jeg slap ud af den her voldelige relation, hvor jeg jo har haft angst og stress og depression. Ja. Og det gik du med i lang tid? Ja, altså man kan jo sige, det er jo også en anden ting, sådan at jeg har jo arbejdet med mig selv de sidste 15 år, sådan intensivt kan man sige. Og jeg tror første gang, der opstår noget, det er en depression, og der er jeg 16-17 år. Og der bliver det helt sort, sådan virkelig sort. Det er ikke bare gråt, det er ikke sådan med toner, det er bare sådan sort. Jeg synes egentlig ikke, der er noget, der er fantastisk. Jeg har svært ved at stå op om morgenen. Jeg har svært ved at være hjemme hos min mor og hendes nye mand, som så er blevet min nye far. Har svært ved at være sammen med dem, fordi jeg kan ikke være den, jeg plejer at være. Jeg kan ikke være hjælpsom, jeg kan ikke være omsorgsfuld, alle de her ting. Så jeg bliver nødt til at flygte fra det, så på det tidspunkt, der tog jeg egentlig hjem til min daværende kæreste og hans familie og var der. Og der havde jeg ikke nogen forpligtelser. Jeg skulle ikke gøre noget, jeg skulle ikke leve op til noget, jeg skulle bare være der. Og så var jeg der i 3-4 måneder, hvor jeg så ikke mine forældre særlig meget. Fordi jeg havde bare brug for lige at finde ud af, hvad handler det her egentlig om. Og ja,
så fandt jeg ud af, at jeg behøvede egentlig ikke at grave så meget i det, men mere at kigge på, hvad det var, jeg gik og tænkte. Og jeg gik og tænkte masse negative ting om mig selv, det her med ikke at være god nok, ikke at være værd at elske og føle mig forkert. Og jeg tror, det er følelser, som vi alle sammen kender et eller andet sted. Jeg oplever det i hvert fald tit også med coaching, at det kan godt være, at vi har forskellige situationer. At en har oplevet skilsmisse, en anden har oplevet vold hjem, en anden har oplevet alkoholmisbrug, nogle andre ting. Situationerne er forskellige, følelserne kan blive de samme. Og det var sådan, jeg havde det. Så jeg begyndte at tænke på, hvad kunne jeg så gøre for at føle mig okay og føle mig god nok? Hvad kunne jeg selv gøre, hvis jeg ikke skulle have det udefra, men igen fokusere på, hvordan kan jeg give mig selv det indenfra og ud? Og det var jo så ved at starte med at kigge på mine tanker, som jo var negative. Og så prøve at bytte en tanke ud med en positiv. Og så gør det sådan lidt mere, lidt mere, lidt mere, lidt mere. Og så lige pludselig så gik det fra, at jeg var negativ i mit mindset, til at jeg var positiv igen. Jeg havde det jo sådan, jeg havde en facade på udadtil, så folk, de fleste mennesker opdagede det ikke. Men jeg vidste jo godt, hvordan det var indeni, og det her med at gå og opretholde sådan en facade, er jo også virkelig, virkelig hårdt. Altså at gå og lade som om, man er glad, når man ikke er glad. For jeg har altid været hende den glade og smilende pige, og det er sådan, det har bare altid været en facade, jeg kunne komme på, hvis det var nødvendigt, men... Ja, nu har jeg så fundet ud af at være det sådan helt indfra ægte. Så det er dejligt. Det er noget helt andet. Men ja, så det var jo depressionen, og det tog de der 3-4 måneder, og så fik jeg en ny start. Jeg havde gået på gymnasiet, og var nødt til at droppe ud, og det synes jeg i det hele taget, altså det stod jeg som et nederlag også, at jeg var nødt til det. Men det var jeg nødt til. Og så tog jeg de der måneder hjemme, og så startede jeg på HF, og så tænkte jeg... Nu skal den bare fuld gas. Og så satte jeg mig nogle høje ambitioner. Altså sådan, det er også sådan noget med, at der vidste jeg på det tidspunkt, at jeg kunne godt tænke mig at læse psykologi. Så var jeg inde og kigge, hvad skal man have snit for det? Det skal være det her. Fint, så skal jeg have det her, sådan cirka i de fag, jeg nu skal op i. Og der skal man jo op i alle fag. Så jeg satte mig nogle høje mål og høje ambitioner. Men uden at lægge min egen værdi ind i det. Og det er det, jeg tænker, for der er også den her snak med 12-talspiger. Og ja, det synes jeg også er ret interessant, hvor at nogen, tror jeg, de lægger deres egen personlige værdi ind i en karakter. Og så er det, man bliver, for mig at se, en 12-talspige. Men jeg var bare et ambitiøst, ungt menneske, der godt kunne tænke mig at nå mit mål. Og det synes jeg jo ikke, der er noget forkert i, at man gør det. At jeg nåede så ikke helt målet. Jeg nåede måske 80%. Men det lærte mig bare, at jeg kan sætte mig noget for. Jeg kan gå efter det. Jeg kan gøre mit bedste. Og 80% er også okay. Det behøver ikke altid at være 100%. Altså, ja. Ja, for nogen, hvis de ikke opnår de 12-tal der, så falder deres verden fra. Ja, fuldstændig. Og så vil man jo bare være helt ødelagt. Fuldstændig. Så er de altså afhængige af et resultat. Ja. Får du ikke det resultat, så falder tingene fra igen. Hvor jeg fokuserede igen mere på mellemregningen, som jeg snakkede om før. Ikke? Der er en rejse igen i forhold til, at jeg gik fra at sige, nu sætter jeg mig det her mål, og så bevæger jeg mig ud på den her rejse. Og så fokuserede jeg egentlig bare på, at det var flot. Og sagde også til mig selv, det er fandme godt gået. Altså, du havde en depression, nu står du her. Altså sådan, jeg fik rimelig høje karakterer. Altså, jeg fik næsten det, jeg gerne ville have. Og det synes jeg var sejt både. Og det turde jeg godt at sige til mig selv. Ja. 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 Der er to lærere, der har betydet noget for dig. Ja. Hvor vigtigt er det for et menneske at have nogen, der støtter en og tror på en? Jeg tror, det er altafgørende, faktisk. Ja. Jeg tror, at det er vigtigt, at vi i vores liv møder mennesker, som ser os, møder os der, hvor vi er, i det, vi er i, og anerkender os for det, vi står i. Og det gjorde jeg jo i 10. klasse. Der mødte jeg jo to lærere. Jeg har haft mange lærere. Jeg har gået i skole i den by, jeg boede i før, i mange år. Og så i Horsens har jeg gået på to skoler. Så jeg har forskellige lærere indover. Og da jeg startede 10. klasse på Sankt Ibs skole, der mødte jeg så Kasper og Dennis. Og det var helt vildt fantastisk. De var for det første nogle mega cool fyre og så sjove lærere. Og så var der havde jeg også lidt facade på nogle dage med den her glade pige. Og så var der nemlig en dag, hvor at Kasper, som var min matematiklærer, han spottede det. Og så tog han mig til siden, så sagde han, stilling, vi skal lige snakke sammen. Og så, okay. Og så gik vi ind i mødelokalet, og så snakkede vi sammen. Og så fortalte jeg ham faktisk hele min livshistorie med min far, og
at min mor og jeg var flygtet, og nu var vi her 5 år senere, men min far chikanerede helt vildt meget, og det var det, der var svært for mig, at jeg havde en far, der skrev til mig hele tiden, der ikke kunne forstå, jeg ikke, jeg havde valgt ham, sorteret ham fra i mit liv. Og det fyldte bare helt vildt meget, fordi så havde jeg svært ved at indtage, altså få læring ind, fordi det der, det bare, ja, det fyldte det hele. Så det der med, at der lige pludselig var en, der faktisk kunne se ind bag ved smilet, og se mennesket, Camilla Stilling derinde, det var jo ikke sket før. Det kan jo godt være, der har været lærere tidligere, der har observeret noget, men de har ikke sådan ture at gå ind i det. Hvor Kasper, han var den første lærer for mig i 10. klasse, som gik ind i det. Og det betød bare rigtig meget, det her med at blive set og forstået. Og ja, jeg følte nærmest bare, at jeg følte mig bare rigtig tryg efter det. Så selv det her med, at der var chikane, og der var de her frustrerende ting, så var det ligesom om, at nu vidste han det jo, og så skulle tingene jo nok gå alligevel. Så det var bare sådan roligt. Så kunne jeg faktisk bedre være i det, fordi jeg havde delt det med ham. Og det tror jeg også er noget, at det her med, når vi deler glæde, så bliver glæde dobbelt så stort. Det er også derfor, jeg vil gerne dele masser af glæde, fordi så bliver det dobbelt så stort for mig selv, og det gør det også for andre. Men også når vi deler sorg eller smerte, så bliver den jo mindre. Fordi jo flere gange du deler den, jo mindre bliver den. Så det er bare, ja, det hjalp mig rigtig meget. Det er også det der med hemmeligheder. Altså når man har en hemmelighed, så har man lige automatisk en barriere mellem dig og alle de mennesker rundt om dig. Fordi du skal værne om den her hemmelighed. Der er ikke nogen, der skal finde ud af, hvad du tænker. Præcis. Og nu skal det ikke spotte, at du lige ikke eller bare keder det måske, eller... Det kræver meget energi, altså jeg kan huske det også i mine 10. klasse år og 9. klasse for den sags skyld. Det var på samme måde, det var bare en facade, og jeg var den smilende altid, og var den glade altid. Men det kræver meget energi, det gør det. Det kræver rigtig meget energi. Og jeg havde det jo med helt fra, jeg var lille, det var den facade, jeg havde programmeret til at sige, okay, det er det her face, du tager på, når du tager i skole. For der var jo ikke nogen, der skulle finde ud af, hvad der foregik hjemme hos mig, fordi hvad så? Hvad ville der så ske? Vil de så tage min mor? Vil jeg blive fjernet? Hvad vil der ske? Det vidste jeg ikke. Så derfor var jeg nødt til at passe på det, der var derhjemme, ved at være glad. Fordi så tænker jeg, glade mennesker, det er ikke nogen folk, de går efter. Altså det tænker, de tænker, og hun får gode karakterer, hun er en god pige, og sådan, hun opfører sig pænt og sådan. Så tænker jeg, det bliver jeg nødt til. For at passe på mit hjem, for at passe på min mor, og for at passe på mig selv. For at passe på kærligheden, fordi det er jo det, min mor hun symboliserer for mig. Hun er jo den allerstørste kærlighed, jeg nogensinde har mødt i mit liv, fordi hun gav mig den, uden at jeg skulle gøre noget. Men det så jeg jo ikke. Det var lidt også tilbage til det, jeg sagde før, at jeg havde så meget fokus på min far, og sådan, jeg ville så gerne have hans anerkendelse. Ja. Sådan hive den til mig. Ja. Hvor så stod min mor ved siden af, og det var bare sådan, jeg skulle bare være i live, og så var det bare, det var nok. Og det var først senere som voksen, at jeg egentlig har kigget på det. Og så begyndte jeg at reflektere over det her med, at det er jo faktisk, fordi vi indeholder det allerede. Vi er fyldt op med kærlighed i alle vores celler, ligesom vi er fyldt op med lys, og det er egentlig det. Altså, der er ikke så meget mere. Vi skal bare lige se det igen. Lige mærke ind i det, fordi vi kan gå i vores egen lille boble, og så skal vi have den nyeste iPhone, og så skal vi have det her hjem, og så skal vi det. Men i bund og grund tror jeg, det er de fleste mennesker bare gerne vil have, det er masser af kærlighed. Ja. Og det mærker vi også her i coronatiderne, hvor folk bliver mere og mere isoleret. Ja. Hvad tænker du egentlig om det? Jamen, der tænker jeg, at det her med at gå fra mig til os, os, det er der også. Fordi vi er jo i mange år, føler jeg, været væk fra hinanden. Nu er vi lige pludselig tæt på afstand. Altså sådan, at vi ligesom lige pludselig begynder folk... Jeg har selv gjort det med min underbo. Hun bor i stueetagen, jeg bor på anden sal. Og hende har jeg ikke snakket så meget med en ældre dame. Men her, lige præcis i coronatiden, så har jeg også været henne sådan lige bange på en stor og sige, hvis du har brug for at handle eller et eller andet, så skal jeg nok gøre det. Og jeg synes, jeg bare man oplever rigtig meget, og de her fællesskaber, der bliver lavet, at hvis folk er i karantæne, så kan man melde sig ind, og så kan man handle og passe børn og hvad det nu er, der skal til. Og det synes jeg er virkelig fantastisk. At mærke. Så jeg synes jo ikke, at corona kun er negativt. Jeg synes faktisk også, der er nogle positive ting i det. Jeg har stor respekt for virusen, og også at det selvfølgelig er forfærdeligt for dem, der bliver ramt. Men også at kigge på de gode ting, og så vende det og sige, hvad kan vi så se som de gode ting for den her virus? Og det er helt sikkert, at den
tror jeg kommer til at bringe os tættere sammen, både i Horsens og i Danmark og i verden. Altså jeg tror, vi bliver mere connected. Og jeg tror også, at det skaber noget refleksion til folk om, hvad er det egentlig, der er vigtigt? Fordi er det vigtigt med en iPhone? Er det vigtigt med en Audi? Eller er det egentlig bare ens familie, når alt kommer til alt? Og der tror jeg, at ved at man lige pludselig er tvunget til at være hjemme med sin familie, at altså det der med at sidde og kunne kigge på sine børn, der tegner, eller være sammen med dem, eller kramme dem mere, eller jeg tror bare, at det kommer til at betyde rigtig meget fremadrettet også, hvordan arbejdslivet kommer til at blive. At det bliver måske lidt mere fleksibelt, så der også er tid til det vigtigste. Du har nogle ord, der betyder noget for dig, og jeg har prøvet at samle nogle af dem. Det her med gaver, hvad betyder det for dig? Jamen, gaver betyder meget for mig, og der tænker jeg jo ikke bare sådan en gave, man køber, men at man finder gaverne i det svære, at man finder gaverne i de ting, man er igennem i sit liv, at man flipper tingene om. Så for eksempel med min far, som, altså, min første far, ja, nu har jeg også en anden far, men min første far, som jo har gjort det bedste, han kunne med de ressourcer, han havde til rådighed. Og han var voldelig, ja. Han havde psykopatiske træk, ja. Men han var bare et menneske, og har gjort sit bedste. Og han er jo en af dem, jeg er mest taknemmelig for. Det kan jo lyde lidt underligt, men han har jo lært mig, hvordan jeg tuner ind på folk. Fordi jeg i 12 år hver dag skulle tune ind i ham. Altså, hvordan er han nu? Og det kunne være flere gange om dagen. Så jeg er blevet sindssygt god til at mærke folk. Og det er jo derfor, at jeg kan gøre de ting, jeg gør nu. Og det er jeg virkelig glad for, at jeg kan gøre. Og også det her drive, at selvom, som jeg har fået, det er også lidt fra den tid, fordi det var jo det her med at kæmpe for noget. Altså sådan, at jeg havde hele tiden håbet og troen på, at min mor og jeg, vi skulle nok klare den, vi skulle nok komme videre, vi skulle nok få et andet liv. Det var bare et spørgsmål om tid. Så jeg havde den der, sådan, selvom det var mørkt, selvom det var hårdt, så havde jeg mine lyspunkter, og det var det, der gjorde, at jeg kom igennem hver eneste dag, og så fokuserede jeg bare på, jeg ved, på et tidspunkt ud i fremtiden, så får vi det godt. Men lige nu skal jeg bare tænke over den her dag, og så tager vi næste dag, og sådan hele tiden de der små skridt. Og det er jo også et drive, jeg har nu, når jeg er i min virksomhed, at jeg har sat mig et mål om, hvor jeg gerne vil hen, og så tager jeg små skridt hver dag, så jeg kommer derhen lige så stille. Fordi det er også min måde at se succes på. Altså sådan, at det handler om, at man behøver ikke altid at sådan, skulle vide 100%, hvor man skal hen. Og sådan, det kan man jo heller ikke vide. Man sætter sig et nogenlunde mål, en vision om, hvor man gerne vil hen. Og så går små skridt hver dag, gør noget godt hver dag for at nå det mål. Og det kan jo bare være at bryde det sådan helt ned i mikromål. Ja. Ikke bare delmål, men mikromål. Ja. Ja. Yeah. Men kan du nævne mig nogle ting, du har lært på din coachinguddannelse? Ja. På min coachinguddannelse, der lærte jeg jo mange ting. Yeah. Altså, der lærte jeg altså, don't do that. det var virkelig face your fears. Altså, jeg startede på coachinguddannelsen og var i tvivl om alt i mit liv. Mit forhold, mit arbejde, alting. Og den her tvivl blev så elimineret, fordi jeg fik det hele up front, det jeg skulle tage stilling til alt i mit liv. Og der var blandt andet sådan nogle gode sætninger, jeg fik med, at det er, som det skal være. Alt er, som det skal være. Og den sætning gjorde, at først så blev jeg provokeret af den, så var jeg sådan, nej, alt er fandme ikke, som det skal være. What the fuck is this? Og så, ja. Men det er det jo faktisk. Men det krævede noget tid. Jeg skulle reflektere lidt over det, inden jeg forstod det. Og så prøve nogle ting af selv, men det tror jeg egentlig, der er ligesom de ting, jeg har været igennem med min barndom og det her. Der var en mening med, at det skulle ske for, at jeg kan gøre det, jeg gør nu. Og det tror jeg, vi mennesker godt kan lide at have noget mening. Og så en anden ting, det var, at du har altid et valg. Og det var en sætning, jeg virkelig var sådan, jamen, har vi altid et valg? Og så ja, spørgsmålet er bare, om du kan leve med de konsekvenser, valget har. Og det med ikke at tage et valg, er også et valg. Det synes jeg var meget interessant. Ja, og så lærte jeg en virkelig fantastisk sætning, som jeg holder meget af. Og det er jo, at fejl er læring. Så du har egentlig, hver gang du fejler, er der egentlig bare plads til, at du kan lære noget nyt, lære noget mere, blive bedre. Og det er fint.
Så det at fejle er faktisk slet ikke så tosset. Det kan man egentlig bare gøre. Det betyder bare, at man kan dygtiggøre sig endnu mere. Ja, så det betyder virkelig meget for mig. Det gjorde det. Mm. Mm. Jamen, hvor ser du dig selv hen i fremtiden? Både forretningsmæssigt og personlighedsmæssigt? Jamen, ja. Jeg kunne godt tænke mig, og jeg havde jo en forventning om, det skal det være lige sige. Jeg havde en forventning om, at da jeg var 25, at så var jeg nogens kone og nogens mor. Det var så, nu er jeg 27. Det er ikke sådan realiseret. Jeg kunne godt tænke mig, at det bliver realiseret på et eller andet tidspunkt i hvert fald. Virkelig gerne, fordi det betyder meget for mig. Igen det her med familie, at det er for mig det vigtigste. Og så det forventer jeg da helt klart inden for nogle år, at så har jeg sådan startet min egen familie. Så det er meget på det personlige. Så har jeg noget sprog, jeg gerne vil lære. Jeg vil gerne kunne tale flydende tysk og engelsk. Det synes jeg kunne være virkelig fedt. Jeg elsker sprog, så det kunne jeg godt tænke mig. Og så i forhold til min forretning, så kunne jeg jo godt tænke mig, at nu er jeg jo Danmarks første og eneste humørcoach. Jeg kunne godt tænke mig, at det der eneste ligesom bliver erstattet af, at vi er mange humørcoaches. Mm. Så jeg kunne godt tænke mig at uddanne andre i at blive det. Og ja, hvad ved, måske har mit eget lille tv-program, eller Hver Godmorgen Danmark, eller noget, som humørcoach. Og så, ja, sådan noget, kunne jeg godt tænke mig. Og leve min forretning. Ja. Også leve godt af den, så jeg kan have endnu større indflydelse på andre mennesker, og gøre nogle endnu bedre ting for andre. Det ville jo være fantastisk at kunne gøre det, man elsker hver dag, og sprede glæde. Ja, lige præcis. Og leve af det. Ja, nemlig. Og ja, have det sjovt. Altså sådan, fordi der er også mange, når man er selvstændig, så er det der, og så skal vi arbejde 74 timer om ugen, og vi skal have det hårdt, og bum, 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 og tiden er presset hele tiden. Hvor jeg har det sådan lidt, at sådan har jeg haft det før, hvor nu kunne jeg egentlig godt bare tænke mig at have det sjovt. Bare have det sjovt, og gøre ting fra hjertet af, og så bare, altså for eksempel skrive med kridt, og så lige pludselig være i TV2-nyhederne. Altså, hvem har set det? Jeg lavede bare sjov. Det var bare lidt sjov i gaden, og gode ord fra hjertet, og så, ja. Så det er sådan, jeg tror på det der, at egentlig bare at nyde og lege og være lidt som et barn igen i en voksen udgave. Er det fordi, man stopper med at være barn? Altså, det er det, jeg tror, det er det, jeg kan se. Mm. Man stopper med at være barn. Ja. Man stopper med at hygge sig. Ja, og man stopper med at lege. Ja. Altså, der er jo på et eller andet tidspunkt, så sker der jo det der med, at man går fra at sige, nu leger vi sammen, nu har man legeaftale, til nu er vi sammen. Ja. Og så bliver man mere og mere voksen, og så bliver det jo sådan, jeg kan huske også, at jeg forestiller mig, når man bliver voksen, så skal man have et eller andet kedeligt arbejde, man ikke gider. Og så man står op til, og så kommer hjem, og så alt det her, som du snakkede om før med, så skal man med mad og fritidsaktiviteter. Og det bliver bare sådan en, ja, et hamsterhjul på en eller anden noget, måde. Noget, man skal gøre. Ja. For det er det, der definerer det gode liv. Ja. Selvom man ikke hygger sig. Ja, det er det. Og hvor jeg tænker, at det liv gider jeg ikke at leve. Når folk spørger, hvad vil du, eller hvad laver du? Eller, så er jeg sådan, jamen jeg lever nok det liv, mange vil leve, når de er 60. Fordi jeg kunne godt tænke mig at have det nu. Så gør de ting, jeg gerne vil nu, og så og tage det mere afslappet. Altså vi har jo selv mulighed for at designe vores eget liv. Ja. Det stemmer jo selv, hvor mange udgifter vi vil have, hvor stort hus vi vil have, hvor stort, altså, vi kan jo, jeg har jo selv nedgraderet helt vildt, jeg bor i en lille lejlighed, har en lille bil, altså, etværelseslejlighed, ikke, men jeg har jo bare indrettet mig på en måde, der gør, at jeg har plads til det hele, jeg kan have, altså, folk er jo sådan, jeg bor på 39 kvadratmeter, men jeg kan have 10-12 mennesker spisende, fordi jeg har en seng, der kan skubbes op i væggen, altså, det er jo sådan en kreativitet, hvis du har rammerne, så må du jo bare være kreativ inden for dem, og det har jeg valgt at være, få det bedste ud af det, jeg har, og pas på det, jeg har. Du er utrolig kreativ. Mm. Ja, det er du. Det er du. Ja, og det synes jeg er fantastisk. Er det så også det, der definerer et godt liv for dig? At være kreativ. At være kreativ også, at kunne have de basale af det der, og dele glæde med andre. Hvad er et godt liv for dig? Ja, hvad er et godt liv for mig? Men et godt liv, altså ja, et godt liv, det er, der kan jeg trække på noget, en ældre dame, hun sagde til mig, da jeg var i hjemmeplejen, hvor hun sagde, Camilla, du skal huske arbejde, er ikke alt. Og på et tidspunkt, så dør dine venner. så du skal have det sjovt på vej derhen til. Og der sagde hun så til mig, at gør det, der gør dig glad, og gør det rigtig meget, og så skal du nok få et godt liv. Så det vil jeg egentlig sige, det er det, der definerer det for mig. At gøre de ting fra hjertet af, og gøre det, der gør mig glad, det gør, at jeg får et godt liv. Fordi så er jeg jo fyldt op hele tiden af det her kærlighedsglædesbarometer, der bare eksploderer ud over det hele. Mm. Og det vil jo også smitte af på min familie. At så vil jeg også have endnu mere overskud til at være noget for dem. Og nu er jeg lidt ude i fremtiden, men, men det er det, jeg tænker. Yeah. Altså sådan, at
Ja. Vil det så også være et succesfuldt liv for dig så? Ja. Ja. Et succesfuldt liv, et godt liv for mig, det vil være, at jeg gør det, der gør mig glad. Ja. Gør det, som giver mening for mig, og det er det her med glæde og kærlighed. Og del ud af den, og så kaste en hel masse glimmer, helst bæredygtig glimmer, ud på verden. Ja. Okay. Tilbage til sådan nogle ting som, hvis der sidder en derude og tænker, hvad er det for nogle signaler, jeg skal kigge på og mærke efter, for at finde ud af, om jeg er angst, stresset, deprimeret? Hvad skal man kigge på? Jamen, ja, altså det jeg gjorde, det ja. Jeg har gjort de gange, fordi ja. Der har både været først depression, så stress og angst på samme tid, og så stress igen. Ja. Og det jeg har gjort alle gange, det er at kigge på mine tanker og observere mig selv. Ja. Altså sådan, hvad er det egentlig, jeg tænker om mig selv lige nu? Og det kan være sådan noget med, hvis man kigger sig selv i spejlet, ej du er tyk, eller sådan, bare lige notere den. Sådan, okay, hvor kommer det fra? Mm. Og så prøve at grave lidt i det. Det gjorde jeg også for at finde ud af, har det noget med det at gøre? Eller er det i virkeligheden noget omkring, at jeg ikke føler mig god nok? Men det kræver også, at man virkelig kan reflektere over sine tanker. Men start ud med i hvert fald at kigge på sine tanker. Hvad er det egentlig, jeg går og tænker? Skriv dem ned. Hvis det er for forvirrende at have i hovedet, så skriv det ned. Og det kan være, hvis ens kæreste gør et eller andet, og så kommer der en tanke, for eksempel med angst. Jeg havde angst for at miste. Så hvad er det egentlig, man er bange for at miste, hvis det var det? Og for mig var det kærlighed, fandt jeg ud af. Men så fandt jeg jo senere ud af, at jeg er lavet af kærlighed, så det kan jeg jo ikke miste. Men i hvert fald, ja, kig på sine tanker. Observer sig selv i forskellige situationer, i forskellige tidsrum i løbet af dagen. Hvad er det, der sker? Og skriv det ned. Og så prøv at bytte det ud lige så stille. Hvis man ser, hold da op, der er mange negative ting her. Hvad kan jeg så sætte ind i stedet for? Og også det her med, hvis man ikke føler sig god nok. I stedet for at tænke, nej, men det er fordi, han får mig til at føle, at jeg ikke er god nok, eller hun. Nej, men det er jo en selv. Altså sådan, du styrer det jo selv. Du vælger selv at blive ked af det. Eller du vælger selv at blive glad. Og det er jo sådan lidt hårdt, men det er jo igen det her med, at du har selv et valg. Altså igen den fra coachinguddannelsen. Og det kan jo godt være hårdt at få den, men så må man kigge på, hvordan kan jeg så få mig selv til at føle mig god nok? Hvordan kan jeg få mig selv til at føle kærlighed, for eksempel? Og sådan selvomsorg, selvkærlighed. Det kan være, i stedet for kærlighed skal være noget meget abstrakt, at det er noget, du skal have udefra, og det skal være, du skal både have kram, og du skal have gode ord, og du skal dit og dat, og altså sådan, det er en meget lang liste af regler, for at du opnår kærlighed. Så kunne du erstatte det hele med at bare sige, okay, et lille skridt for god kærlighed, eller for kærlighed, det kan være, at jeg laver en kop kaffe, eller jeg laver en kop te, og så starter man der, og så bygger man det lige så stille op. Så ja. Så det er sådan tankerne, og så også ens handlinger. Hvad er det egentlig, man så kan gøre selv? Ja. Så man bliver sådan en selvforsørgende, selvforsynende. Ja, et eller andet sted. Det betyder jo ikke, at man ikke kan være en. Altså det er jo ikke sådan det der med, om så skal man ikke have en kæreste, eller man skal ikke have en mand eller en kone. Men mere det der med at fylde sig selv godt op. Og så alt andet, der kommer til en, som er ens partner, for eksempel. At det er jo bare en bonus, at det er bare ekstra, så bliver man bare, altså så kan man jo virkelig have svært ved at være i sig selv. men ja, det er det, jeg tænker. Ja. Ja. Hvis du kunne have et opkald lige nu, og kunne ringe til den 18-årige Camilla, hvad vil du fortælle hende? Så vil jeg fortælle hende, fordi hun vil helt sikkert være der, hvor hun tænker, hvem er jeg, hvad vil jeg med mit liv, og hun vil bare være helt vildt frustreret. Og så vil jeg bare sige til hende, i stedet for at fokusere på, hvem er jeg, så tænk over, jeg er. Altså, ikke tænk så meget over fortid, fremtid, bare lige fokusere på at være til stede lige nu. Vide, at alt er, som det skal være. Dit liv skal nok blive, som du gerne vil have det. Du skal bare have ro på. Fordi jeg havde meget stress på, da jeg var 18 år, jeg skulle bare frem og, ja. Og det er egentlig det, jeg har fundet ud af. Jo mere rolig jeg er, jo mere ro jeg giver mig selv, jo mere kan jeg bidrage med til mig selv, jo mere får jeg den ægte sandhed frem indenfra, hvad det er, jeg gerne vil, og jo mere kan jeg give ud til verden også. Så det vil det være. Fokusere på, jeg er, og ikke hvem jeg er, men jeg er. Fordi så er man altid i nutiden. Ja. Ja. Og det tror jeg er vigtigt at være. Mm.
Hvis jeg nu var en genie, og her kommer der ingen begrænsninger, hvad vil du så have, hvad vil du ønske dig? Ja, hvad vil jeg ønske mig? Jeg ved, at det, jeg vil ønske mig, det vil være, at alle mennesker kunne se sig selv mere kærligt, og se den her kærlighed, vi alle sammen har inde i, og lyset også. At vi alle sammen indeholder det. At det er i, som jeg har sagt før, men siger det lige igen, det er jo i alle vores celler. At hvis man kunne få alle til at se det og mærke det, det tror jeg ville være virkelig godt. Så ville der være mindre, jeg er ikke god nok, mindre, jeg er ikke værd at elske, og mere, jeg er god nok, jeg er værd at elske, fordi det er vi jo alle sammen. Ja, så det ville være det. Sådan kærligheds... skyld. Ja, altså det lavet, ja. Det skulle skyld. Det tænker jeg. Ja. Vi har jo alle de stemmer, der i vores hoveder. Nogen som mig har Family Guy stemme, Peter. Så jeg griner altid af det. Ja. Andre har nogle stemmer, der kimer dem med alt muligt, og det er... Hvad skal man gøre? Skal man prøve at filtrere dem, eller? Jamen, det kan man gøre. Men jamen, vi har jo alle sammen kommentatorer, eller jeg stemmer i hovedet. Og jeg tror, at man kan... Nogle gange er det fint nok at lytte til nogle af dem. Men også nogle gange bare lige sige, hey, det er fint, du kommer, men jeg har ikke lige brug for dig lige nu. Det kan jo også være det her igen med angst. Hvis det kommer op, så kan der komme alle mulige katastrofetanker. Sådan, hvis det for eksempel er... Nu tager jeg et eksempel fra mit eget liv, men det her med at være bange for at miste, og hvor jeg havde det med min ekskæreste, hvor jeg var sådan, åh nej, hvad nu hvis... Og, jamen, så finder han en anden, og så kørte det jo bare sådan helt ud, hvor i stedet for bare at sige, hey, det er fint, men alt er, som det skal være. Alt er godt, og du er kærlighed, så hvis han vælger noget andet, så er det hans valg. Så det der med at kunne sortere på en eller anden måde, filtrere lidt i det, men også at kunne implementere nogle andre stemmer, som er mere støttende for en, det tror jeg også er vigtigt. Ja. Det har jeg. Jeg har en, der er støttende. Han får mig til at grine. Ja. Jeg siger, han får meget færdig. Jeg tror, det er det. Ja. Men jeg glæder mig til at se dig som Horsens humør ambassadør. Så med dit skridt. Ja. Et skridt ad gangen. Ja. Skridt. Ja. Ja, lige præcis. Camilla, hvor kan folk, hvordan kan folk nå ud til dig? Jamen, jeg har jo min Instagram-profil, Camilla Stilling, så der kan man finde mig. Og så har jeg min hjemmeside, Jakka, som er yacca.dk. Det der. Og så er jeg også på Facebook. Men, Ellers så er det ikke svært. Camilla Stilling ind på Google, så der går hun op. Glimmer. Hvis du ser glimmer, så er det sikkert. Ja. Camilla, tusind tak for dit positive energi, og for at du vil dele historien sammen med os. Det er jeg rigtig, rigtig taknemmelig for og glad for. Tak fordi jeg måtte få lov til at dele. Det er jeg virkelig glad for. Dobbelt så stort. Tak. Ja, og den her episode kan du finde også på vores podcast, både som lyd. Du kan også følge os på Instagram, Facebook, og også følge Camilla. Og tak for at du så med. Tak, Camilla.